Lars von Trier älskar Ingmar Bergman och har sett allt han har gjort. Lars von Trier är också rätt arg på Ingmar Bergman. Framförallt på Bergmans tystnad. Von Trier uppvaktade Bergman med oräkneliga brev, men fick aldrig svar. Nu sitter han i Filmbyn, produktionskvarteret han byggt upp kring sitt bolag Centropa, och berättar om en hatkärlek som pågått lika länge som von Triers karriär som regissör. Hans fotograf, vad hedder hans Sven Nykvist. Sven Nykvist, ja, var fantastisk, fordi han kunne sætte sådan et stykke, som vi på dansk kalder smørbrødspapir, sådan et stykke pergament på en lampe, og så funker det alt. Men for faren, det kan alle fotografer jo. Altså idiot. Så skal man altså være meget teknisk ubegavet for at tykke, at det er en fantastisk landvinding. Det gør alle mennesker jo. Men det var altså Bergman fuldstændig fantastisk op at køre over. Han satte bare noget pergament på. Og det har han fortalt igen og igen og igen og igen og igen. Og så hold nu kæft. Han vill att de ska hålla varandra i händerna. Och så ska de tråda dansen i en långa rad. Men altså for helvede, det syvende indsægle, når man ser den bild, der ser man ridderen og alle de der forskellige figurer. Det var en improvisation, som Bergman gjorde, som ikke var i manuskriptet. Det, som jeg bare sætter spørgsmålstegn ved, er, hvor stor en billedmæssig begævelse han har været. For det er ikke det, jeg husker ham for. Jeg husker ham for hans, ja, selvfølgelig fornemmelsen i filmene, og stemningen, og karaktererne, og dialogen, og ja, stilen for helvede. Men at sige, at han var en stor billedskaber, tror jeg ikke er sandt. Lars von Triers eget intresse för film och bilder började som av en slump. Min mamma gav mig et smalfilmskamera, fordi at det var for avanceret til hende selv. Teknikken var fantastisk interessant, og længe før der kom noget content overhovedet i det her, så var det teknikken, som var fantastisk interessant. Og så senere har jeg forstået langsomt, at der også må noget indhold inde i filmen. Og det er så der, som jeg er nu, tror jeg. För att få fram sitt innehåll har Lars von Trier en mycket speciell teknik. Vi tager den samme scene og den samme karakter, men vi tager lidt forskellig indfaldsvinkel, eller om du fatter. Og så til sidst, så klipper jeg det hele sammen. Og det vil sige, at jeg får ikke et realistisk billede af deres spil. Men jeg forsøger at finde en masse forskelligt spil, og så kom det sammen. Du får mere liv på det sættet, men det er jo ikke liv, som skådisen styrer. Det er jo et liv, som jeg styrer. Den største gåve, jeg kan få af en skådis, er, at hun eller han er reder at gøre fejl. Mycket fejl. Jeg synes, vi skal snakke om det en anden gang. Vi sætter så meget pris på, at du kommer hele vejen herud, forstår du? Axel, nu står du ikke op og pisser op af bilen fra Søllerød Kommune igen. Undskyld, du har ikke nogen startkabler, vel? En startkabler? Ja, det er sådan, du kunne låne os nogle startkabler. Lars von Triers filmer utgår ofta från ett regelverk. I hans omtalade Dogma 95-manifest bestämdes till exempel att inget ljud fick läggas på i efterhand, att inga kulisser fick användas och att alla kameror skulle vara handhållna. Nu giver vi en kraftedeme elektrochok, der er en pissespasser. Giv den gas for helvede! Giv den noget mere gas! Giv den så for helvede! Idioterna från 1998 följer dogmareglerna och är en av de 2 von Trier-filmer som von Trier själv tycker om. Al kunst eller kreativ udfoldelse består i virkeligheden i begrænsninger, nemlig alt det, som man intet siger, alt det, som man klipper fra i filmen, alt det, som er uden for lærredet, når man gør en målning. Så derfor så er det meget, synes jeg, det er helt naturligt at lave en beskrivelse af, hvad man ikke har med. Så har man ligesom defineret sit spillerum.
I exempelvis Dogville från 2003 är nyckeln till filmen det Nicole Kidman inte säger. Så snart man gör någonting som funkar, du vet, dramaturgisk, ikke? Så er der altså snyd. Fordi den eneste grund til, hvad der ikke er nogen, der har sagt endnu om Dogville, den eneste grund til, at der overhovedet er en konflikt i den film, er, at hun holder klaf, hun holder kæften med, hvad der sker. Hvis hun nu bare havde sagt, det er hende, der er synderen, ikke? Fordi hvis hun nu bare hele tiden havde sagt, der er en, der har voldtaget mig derhenne, så var der diskussionen ligesom kom i gang. Men hun er jo ligesom så god, så det er ufatbart. Så hun siger ikke noget om, hvad der sker. Hun siger ingenting. Og til slut viser det sig jo også, at det er hende, der er ligesom den onde, ikke? Fordi det er hende, der slår byen ihjel, ikke? Grace chose to remain silent in the face of these new charges. And then, Bill, who had lately improved his engineering skills to an astonishing degree, had by way of his first design implemented a kind of escape prevention mechanism. Den andra von Trier-filmen som Lars von Trier själv tycker om är just Dogville. Här spelar Nicole Kidman Grace, en kvinna som gömmer sig i en amerikansk småstad, får utstå total förnedring och liksom Holly Hunter i pianot hamnar på huggkubben. We don't like having to do this. We don't have much of a choice if we're to protect our community. Would you mind moving? Try moving. För tillfället utvecklar Lars von Trier en ny film och hans kontor är fullt av bråte. Bland annat ett litet Bergman-altare. Interesserer Bergman adskilligt mere. Prøv nu at se her. Prøv lige at gang op. Du kan ikke komme lidt op med kameraet, vel? Så du får lidt mere vulva med. Sådan her har den dame stået i 5 år. Bare det er interessant, at der er en opstilling, hvor vi har Ingmar Bergmans, en eller anden bog om Bergman, hvor han sidder med sin skide alpehue på igen, og sin viewfinder, som jeg også købte kun på grund af Bergman, fordi han altid gik med sådan en viewfinder. Og det må man gå ud fra, at han har brugt den til noget. Men det er da bare interessant, at den opstilling har ligesom stået her og mindet mig om Bergman og hans køk også. At køken var et stort problem for ham, fordi han var stadig kort som ind i helvede, og han blev ældre. Så vi må da gå ud fra, at der har siddet en gammel Bergman, og jeg vil meget gerne have, at du tager det her med i programmet. At der har siddet en gammel Bergman og masturberet som en sindesyg ude i hans kloster, i hans fantastiske biblioteker, i hans hjemmebiografer, i midten af magten over det svenske kulturliv, har der siddet en gammel idiot og runket som en sindesyg. Fordi han selv har udtalt, at det er svært at blive gammel og stadigvæk være lige kort. Og der kan jeg ikke forestille mig andet, end at han så har masturberet. Det er fuldstændig umuligt at forestille sig andet. Ikke? Men det er måske ikke noget, man vil lægge vægt på i en Bergman-udsendelse, men Bergman har sikkert lagt vægt på det, og han har sikkert ventet. Muligvis har han haft en ganske lille sædblære, det vil sige sædblåser, som gjorde det, at han måtte, og så har han sikkert måtte vente i dagevis for ligesom at opbygge tilstrækkelig sæd til at få en sædafgang, så man overhovedet kunne mærke den stakkels gamle mand. Men han betyder sindssygt meget for mig. Det dumme svin. Jeg har skrevet, jeg ved ikke hvor mange hyldestbreve til Bergman. Aldrig fået svar, naturligvis. Men det er fair nok. Jeg kan også godt forstå det. Men så på et tidspunkt så tænkte jeg, nej fandme, han skal have dem alligevel. Det skider jeg på. Det er det samme. Og så jeg Smultresnældet igen, da jeg lavede en film i Troldhænderne. Så sagde jeg, og så skrev jeg til ham, at det er fandme en fantastisk film, og jeg vil skide på, om man svarer eller ej. Og det gør han jo ikke. Jeg svarer jo heller ikke på en masse af de her. Ja, på et eller andet tidspunkt får man nok, men nu er han jo død. Så på et eller andet tidspunkt så siger man, fuck Bergman, altså. Nu lever jeg mit eget liv. Jeg er 55 år gammel. Han der har ligesom aldrig ønsket nogen kontakt. Fint, så glemmer vi Bergman. Jeg har det samme med min far, som jo så viser sig ikke at være min far, som døde, da jeg var 18.
Og der er en masse samtaler, jeg gerne ville have haft med ham, for ligesom at runde tingene af. Og da jeg har det samme forhold til Bergman lidt, så ærger det mig sgu, at han ikke kunne have den gamle lort bare sagt, kom op til forrige, så snakker vi sammen en time. Det går en kraft, han godt har gjort. Det er jeg sur over. Ja. Jeg elsker ham jo, selvfølgelig. Är du trött? Ja. Då tackar vi för oss, tror jag. Tak. Tak. Hold da kæft. Jeg er fuldstændig sindssygt. Jamen nu fuck Bergman, altså.